Hej og velkommen til. Så har jeg lige fået fri ude på uni, og jeg tænker lige at skifte skoletasken ud på fiskestangen. Klokken er ikke mere end 11:30, så det vil jeg godt lige med lidt fyraftensfiskeri. Jeg håber, I er med, og så ses vi bare ude i pladsen. Så er vi på vej ned til pladsen. Det her det er en plads, jeg har fisket utrolig mange timer, da jeg var yngre. Jeg kommer fra en by, der ligger lige 5 km herfra. Og det er sådan lidt en enten eller plads. Her om efteråret, der kan altså virkelig stå nogle stimer herude. Sidste gang jeg var hernede i pladsen, der tog jeg en farve handhavre på lige knap 60. Så den blev selvfølgelig slået ud igen. Men der er altså virkelig, der kan virkelig være fisk hernede. Så vi håber på, at vi er heldige i dag lige at kunne tage et par stykker. Det kunne være fedt. Så nærmer vi os pladsen her. Det ser rigtig fint ud. Der er godt højvand her. Rigtig lækkert. Jeg lægger ud med en snorbassen i hvid og blå. Jeg synes, den fisker virkelig godt her med efteråret. Jeg har altså taget rigtig mange havre her på det sidste med den. Og snorbassen, den jeg har bare et eller andet for de der håndlave blink, og altså får noget rigtig god kvalitet. Det er virkelig fedt. Men i næste film, der tager jeg min makker Simon med. Og der vil vi komme ind på lidt mere med, hvad grej vi går med, og hvad vi synes, der fisker godt. Så det kan I se her i næste film. Vi tager afsted her i weekenden. Vandet er lidt grumset, men det gør faktisk ikke noget, så håber vi på, at de er lidt hugvillige. Og lad os se, vi tager første kast her. Ja, der var den. Sådan, den havde lige klappet til et par gange. Ja, jeg tager lige for stangen smidt her. Jeg har taget rigtig forsigtigt. Det krydder ret godt. Rigtig fin fisk.
Lige omkring mål. Ses, kammerat. Nå, fedt, de er her. Nå, det var fedt, vi lige fik en fisk. Når sådan en der, den klapper så tæt inde, så får jeg den altså bare i nettet med det samme. Det er en fin fisk, den var over mål. Lad os prøve at se, om vi ikke kan klappe ind til. Den havde lige klappet til et par gange. Kastet til den igen. Det kan godt være, at det er en anden fisk. Nappe godt nok forsigtigt. Nej, det er kroger er godt. Men lad os se, om vi kan tage med. Ja, som sagt, den her plads her, den har altså virkelig fisk i mange timer. Heroppe har man en bro, og den passage der er fredet 250 meter på hver side af broen. Og så trækker de heroppe igennem. Og så har vi tre åer og en bæk, der kommer herover. Så de fisk, der skal op og gyde, de skal altså her igennem. Så det er et rigtig giftigt sted. Lad os håbe på, at vi ikke lige kan tage en mere. Jeg var lige ved at miste håben, men forhåbentlig står den der fisk der ikke alene. Men det var altså helt langsom indspænding det der. Sådan er det ofte her, når vandet det bliver noget koldere. Altså fiskene de går lidt i dvale. Så det der spisespind, det kan jo lige så godt droppe alt om, når det begynder at blive så koldt her. Så noget der tyder på havnvand, det er nogenlunde. Jeg var lige ved at tænke, om jeg skulle have skiftet om til noget andet, men lad os nu se. Men det er altså... Det er helt langsom indspænding, der kan trykke fisken i dag. Så er det ellers bare at være klar til at give modhug, fordi de hugger godt nok forsigtigt. Der er hug igen. Nå, det var ikke helt det fiskeri, jeg håbede på, men en enkelt fisk over mål, det tager med. Jeg havde en del hug derude, men de var godt nok forsigtige. Så, men vi prøver en plads mere. Det her det er virkelig også en plads, som kan være giftig. Vi har badekar her på begge sider her, og så har vi en å cirka 700 meter til venstre. Og det vand, der kommer fra den å der, det opvarmer bare de her badekar her. Og det kan fiskene virkelig godt lide at stå i. Så vi krydser fingre. Første kast.
Det er altså en plads, hvor du kan gå helt ind på land, og så bare gå. Altså, hvis de har badekar her, det kan virkelig være giftigt. Så skal de er godt nok forsigtige i dag, det var da helt vildt. Så skal lige skyde mere. De hugger virkelig forsigtigt i dag, jeg ved ikke, altså det er da... Det var så dagens eftermiddags fisketur. Tusind tak fordi I så med. Det var rigtig hyggeligt. Jeg vil sætte rigtig stor pris på, hvis I vil like filmen og abonnere til min kanal. Den næste film der kommer, det bliver her i weekenden sammen med min kammerat Simon. Og der vil vi gå lidt igennem vores setup, både stang og hvorfor noget forfang vi bruger, og ja, avnvalg og ophæng af flue og så videre. Så jeg vil håbe I kigger med. Det er godt. Hej.